Altså man kan sige, at det der med nærvær, det er vel noget, som vi først er begyndt at beskæftige os med, efter fravær blev det almindelige. Fordi indtil da var der jo ikke den store grund til at analysere det. Vi bruger nok de fleste steder nogle lidt anderledes begreber, og nu har jeg jo fået stillet en del spørgsmål, som også anvender begrebet dialog, for eksempel. Både indre dialog og ydre dialog. Og hvis jeg skal referere til det, som spørgeren her, som har formuleret spørgsmålene til i aften, refererer til som den indre stemme, så er det jo, apropos det med børn, en stemme, som altid har fået besked på at holde kæft. At børns indre stemme har aldrig været tilladt. Der er kun én stemme, der skulle lyttes til, og det var den, der kom udefra og helst ovenfra. Og resten kunne være lige meget. Det kan man sige, at vi i øjeblikket betaler, og specielt børnene jo, men også en masse voksne, betaler en høj pris for, og derfor skal jeg lige starte med at gøre opmærksom på, at jeg dels er med ansvarlig for en forening, som hedder Foreningen til Fremme af Børns Livskundskab, som er en meget sammensat gruppe af alt muligt, kunstnere, musikere, filosofer, mere spirituelt orienterede mennesker, teologer, andre, og det første produkt, kan man sige, som vi kommer til at aflevere, udkommer nu her i januar, tror jeg. En bog, som får hovedtitlen Empati. Og det var, fordi vi har faktisk let vældig længe, et år eller to, på at forsøge at finde et begreb. Hvad er det for noget? Hvad er det for noget, vi konstaterer ikke findes så meget mere, som det gjorde engang? Og vi var meget ambitiøse, fordi vi vidste jo godt, at hvis vi begyndte at snakke om sådan begreber, som kunne fortolkes over i New Age og så videre, så videre, så ville vi få tæsk. Det fik vi nu alligevel. Men vi var omkring alle mulige ting. Altså teologen, som er ham, der holder de der eksistenslørdage på radioen, og andre, som var sådan omkring hjertets godhed og venlighed. Og der var mange ting, vi var omkring. Det vi kan konstatere er jo, at en masse børn de sidste 10-15 år, og en masse voksne, fordi det er interessant det der med, hvad siger han om børn i aften? Fordi der er nogen, der bliver ved med at hylde den der forskel på børn og voksne. Altså som om den var interessant. Men der er jo ikke, specielt ikke på det her tema, nogen forskel. Så det vi kunne konstatere var, at flere og flere børn samtidig med, eller lidt efter, at flere og flere voksne egentlig er ude af sig selv hele tiden. Så blev jo spørgsmålet, hvad kan vi gøre for at hjælpe dem med at finde tilbage til sig selv? Det er jo en gammel øvelse i virkeligheden, altså med at sådan en bevidsthedsøvelse med at sige, hvad er det, som er udenfor, hvad er det, jeg registrerer uden for mig selv hos det andet menneske, eller så videre. Og så turen indvendigt og sige, hvad er det så, jeg registrerer hos mig, hvad er det, jeg mærker, tænker, føler, synes og så videre om det, der nu foregår. Og der må vi jo sige, at det har vist sig, at det vi normalt forstår ved pædagogik, psykologi, psykoterapi, så videre, ikke rigtig har noget at komme med, har ikke rigtig nogen potens, så at sige, i forhold til det. Så hvad kunne man gøre i stedet for? Og det vi satte os for, det var at se, om vi kunne finde
12. Det er jo ikke, fordi vi startede med 12, men sådan en håndfuld eller to af øvelser, som er kriteriet var, at de skulle være mere end 5.000 år gamle. De skulle være frisat fra religion. Og så videre. Findes der øvelser, hvor man ligesom har sagt, det her er en udmærket måde at komme i kontakt med sin indre stemme på, eller i hvert fald at dirigere sig selv, eller have friheden til at sige, hvornår vil jeg være ude, hvornår vil jeg være inde. Det vi konstaterer med masser af børn er, at de har ikke den evne, og de har ikke nogen forældre, som har den. Det vil sige, at de kan ikke rigtig. Børn kan jo tåle uendelige mængder af stress. Altså de kan tåle, 1.000 gange så meget stress som voksne. Men de kan ikke tåle stress i ret lang tid, hvis ikke de også ved, hvordan man stresser af. Og det er der jo en hel del voksne, som heller ikke ved. Så kommer der nogle forsøg, så kan man gå til yoga efter arbejdstid, og man kan lave nogle andre ting, men det bliver ligesom lidt symbolsk, kan man sige. Det bliver ikke rigtigt, det er lidt svært at lave yoga med en 8 måneder gammel unge, der ikke vil sove. Så hele det der spørgsmål om, hvad betyder det her? Hvad betyder det overhovedet at gå ind i sig selv, eller det som nogen kalder den Howard Gardner kalder den 9. intelligens, altså den eksistentielle og spirituelle intelligens. Og spirituel er det jo helt umuligt at få lov at sige stort set i hele Europa, uden at blive skudt ved daggry. Ikke fordi det ikke optager mennesker, det optager millioner af mennesker, men det er bare ikke rigtigt til det, der snakker om det. Så vi lavede et vældig ambitiøst projekt, som handler om, eller hvis mål er, at alle danske skolebørn fra og med 5. klasse skal have 7 minutter om dagen, hvor de får noget træning i, hvordan man kommer i balance. Det vil teste på en del skoler. Det findes der også en dokumentarfilm om. Og en masse praktiske øvelser, som følger med. Og det viser sig, at børnene er usædvanligt hurtige. Meget hurtigere, end vi har troet, til at samle op. Og de er meget hurtigere til også at anvende det, når det gælder det at lære matematik, eller lære et eller andet. De kan lynhurtigt omsætte det til noget, som også de voksne kan være med til, om jeg så må sige. Men det skal ikke gå så langt ind i, men mere at sige, at der kommer altså en bog, som er skrevet af 6 af os. Altså min gamle veninde og kollega Helle Jensen og Peter Høgh og jeg og jeg har sådan Alzheimer's light, jeg kan ikke blive med at huske alle de der navne. Men det er en meget blandet flok. Men Peter Høgh har skrevet den igennem, så det ser ud som om, at det er en, der har skrevet den. Og den indeholder en forhistorie, en baggrund, begrundelse af, hvor man vil, 12 øvelser, som gennemgås, og en manual til slut til voksne, altså fortrinsvis til lærere, som vil arbejde med det. Det er nogle ting, som man har arbejdet med vældig meget i kunst, i musik osv., også i musikundervisning. Og jeg kom i tanke om, da jeg sad i toget fra København og herude, at det var en af mine mest frustrerende, men også vellykkede oplevelser. Det foregik faktisk på musikskolen i Odense for mange år siden, hvor jeg forsøgte at argumentere lidt for, at det kunne være det der med børns integritet trods alt spille en rolle og så videre. Og det var de for det første fuldstændig uinteresserede i. Men de var også, de kunne dog godt høre, at det her, det blev vist lidt farligt, hvis vi blev ved med at snakke om det. Så derfor. Og så tænkte jeg, hvad fanden skal jeg gøre, når jeg har forpligtet mig til en hel dag, og nu er klokken 9:30, og de vil allerede ikke høre efter.
Så hvad gør jeg? Indtil jeg kom i tanke om, at de ved jo lige nøjagtigt, hvad jeg snakker om. Fordi om nogen ved, om det der med den indre stemme, eller det autentiske, eller hvad vi skal kalde det, så er det jo lige præcis musikere, og musiklærere, og dirigenter, og alle mulige andre, for de ved jo, de kender jo forskellen på at spille noder, og spille musik. Og hvis man godt kan spille noder, så er det uinteressant. Musik kræver, at den, der spiller, eller den person, eller den sjæl, eller hvad man nu vil, kommer med ud gennem fingrene, eller munden, eller hvor det nu skal være, før det bliver interessant. Så vi fandt alligevel noget at snakke om, skal jeg så sige til beroligelse. Men lad mig sige lidt først om dialog, fordi dialog er jo et greb, som vi har anvendt meget længe, altså jo siden de gamle grækere i virkeligheden, men det bliver jo brugt alle mulige steder, hvor det ikke hører hjemme. Det er også selv på Christiansborg, siger de, at vi har været i dialog med Dansk Folkeparti, eller hvem det nu er, som om det overhovedet var muligt. Men ikke bare med Dansk Folkeparti, vil jeg sige, men også med andre. Men det vi jo har fået, og det var jo en gave, vi fik med demokratiet, fik vi jo den gave, at vi kunne udveksle synspunkter. At vi kunne diskutere, vi kunne argumentere, vi kunne propagandere, vi kunne gøre alt muligt med munden og sproget, så at sige, for at overbevise eller vinde folk for sagen, for vores sag. Og det har alt sammen ingenting med dialog at gøre. Der er flere, som har beskæftiget sig med dialog. Den seneste, som har gjort det vældig indgående, var en britisk atomforsker i virkeligheden, som skrev en meget fin lille bog om, hvad dialog er for noget. Men det, som er interessant i forbindelse med aftens spørgsmål, det er, at det at gå ind i en dialog, hvis vi nu tegner en dialog sådan lidt for simpelt, og siger, det er ligesom at gå ind i et rum her, hvor der står to stole og sidder to mennesker. At det at gå ind i en dialog kræver som udgangspunkt én ting først, nemlig evnen og viljen til at gøre sig tom. Det ligger lidt i nærheden af det, nogen forstår ved meditation, men evnen til helt enkelt at gøre sig tom. Og det er jo det modsatte af, hvad man gør, når man skal ind og diskutere noget. Så fylder man sig op med argumenter, osv. Det indebærer også evnen til at gøre sig sårbar. Altså viljen til at være sårbar, både personligt, hvis det er det, det handler om, eller intellektuelt. Så kan man kalde det sårbar, eller fleksibel, eller man kan kalde det sådan set, hvad man vil. Men det kræver. Jeg skal give et helt dagligdags eksempel, som jeg var udsat for ikke så længe siden, og som er et sådan hot tema blandt forældre til store børn og unge, nemlig hvor meget skal børn og unge egentlig, hvor meget tid skal de egentlig have lov til, som vi siger, at tilbringe foran computerskærmen og på internettet og så videre. Og det var en mor, som kom meget ansvarlig, engageret mor på, jeg ved ikke, altså det var ikke det, jeg ville sige, hvor gammel hun var, men hun var gymnasielærer og havde en 12-årig søn. Familien kommer eller bor i Tyskland, er tysker. Manden var forretningsmand og vendte lidt hjemme. Og hun havde den der 12-årige søn, som var oppe på sådan 4-5 timer, hvor han sad foran skærmen. Og moren var dybt fortvivlet. Altså ikke sådan neurotisk, hysterisk fortvivlet, men virkelig helt ind i sjælen fortvivlet. Og fuldstændig overbevist om, hun har gået og læst masservis af bøger, gået til masser af foredrag, forældrekurser så videre, og var fuldstændig overbevist om, at hvis det her fortsatte, så ville hendes søn ende som sådan en grøntsag, når han var 20.
Hun var så, havde så været senest, inden jeg mødte hende, havde hun været til et foredrag, som en neuropsykolog holdt. Og så havde hun spurgt, hvor meget han mente var fornuftigt for et barn i den alder. Og han sagde, at maks. En time om dagen. Og og det var, kan man sige, ikke nogen specielt god nyhed for en mor til en søn, der sidder 4-5 timer. Hun spurgte så, forklarede ham så, hvordan det var hjemme hos hende, og hvad fanden skulle hun gøre. Og så afslørede han alle svaghederne ved eksperter. Eksperter er jo folk, der ved enormt meget om vældig lidt ofte. Og ham her, han ved utrolig meget om hjernen og det, der foregår der. Men han afslører, at han ved ingenting om familie overhovedet. Fordi det eneste, han kunne sige, det var, at så måtte hun gå hjem og sætte grænser. Og det havde hun jo sådan set prøvet. Uden at der var sket noget særligt ved det. Men så fik hun alligevel lidt blod på tanden, og så gik hun hjem styrket i ånden og sagde til sin søn, at nu havde hun altså været til et foredrag sådan, og hun havde snakket med den der ekspert, og han sagde også, at det her er for mig, og sådan og sådan og sådan, og skal vi så ikke, som forældre jo siger, skal vi så ikke aftale, at for eftertiden, så er det... Og der sagde han lidt halvsøvn i 12-årig, og sagde jo. Og det betyder som en værre ved nej. men det sagde han, og så blev det jo også derefter. Og hun forsøgte alt af hendes mand, når han lejlighedsvis var der. Alt lige fra at afmontere modem i huset, eller router osv. Altså jeg skal ikke trætte ham med den historie. Knægten endte under dynen, efter forældrene var faldet i søvn, med sin iPhone, og der kunne han gøre alt det, som han plejede at sidde og gøre på den store computer. Så det var ikke det store problem, og nu var han så op på 6 timer om dagen. Så hvad skulle hun gøre? Og hun var dybt rystet, da jeg sagde til hende, at jeg synes, hvis jeg skulle hjælpe hende med det, så var hun nødt til at tage sin søn med. Det har hun virkelig ikke tænkt sig. Og det har hun virkelig ikke tænkt på, at det kunne være relevant at tage ham med. Men det fik jeg hende så overtalt. Jeg sagde, at jeg ville ikke snakke med hende, hvis ikke hun tog ham med. Så det var ren afpresning. Og så sagde jeg til hende, men du får en opgave, som bliver hundehamrende svær for dig. Fordi du må nemlig gå ind i sådan et rum her med ham. Og din første opgave, det er at interessere dig for, hvad er det, han laver på computeren? Hvad er det, der giver mening for ham? Hvad er det, han synes er sjovt? Hvorfor er det, at det er? Og hendes spontane reaktion var, det kan jeg ikke. Og det var jeg godt klar over, at hun ikke kunne, fordi hun er så fuld af meninger og holdninger. Så hun er fuldstændig ude af stand til at stille det spørgsmål ærligt. Fordi hun er kun ude på én ting, det er at få ham til at holde op. Men hun er også en klog kone, så hun fik arbejdet med det. Og de kom, og så siger, og jeg siger så til sønnen, at nu har jeg givet din mor den opgave. Og nu må vi så se, om hun kan løse den. Men i hvert fald indebærer det, at du tager chancen og begynder at fortælle hende lidt om, hvad det her handler om. Og han var selvfølgelig lidt nervøs i starten, men fik så lynhurtigt snakket varm. Og i løbet af, det tog faktisk næsten 3 kvarter, fik han virkelig snakket begejstret om, hvad det var, han gjorde osv. Det viste sig, at han havde ikke spillet for eksempel online-spil osv. i 3 år. Han havde ikke, altså alle de der ting, som moren gik og fyldte sit hoved med, var fuldstændig uaktuelle. Det han slet ikke gjort. Det han havde gjort var, at han havde sammensat en gruppe af 8 jævnaldrende. Og han sagde meget sådan stolt, så sagde han, og jeg er den eneste, der ikke har en diagnose. Så han, for de andre, det var sådan nogle halvautister, ADHD og så videre.
Og det de, og han var selvfølgelig bossen, og det de arbejdede med, det var en udvikling af en eller anden software til animation af film. Som de sagde med, at de havde undgivet forbindelser til nogle, softwarefirmaer, som muligvis var interesseret, osv. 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 Det hjælper jo altid lidt på forældre, hvis man kan se lidt penge i det. Men det var... men det var det. Og moren blev forfærdeligt frustreret, da han var færdig. Da jeg sagde, og her slutter vi. Hun fik dog kvitteret med at sige, at nu... Ja, hun var glad for, at hun havde fået spurgt og var blevet tvunget til det, fordi at hun, nu kunne hun jo se og høre osv. osv. Men enhver, både sønnen og jeg, kunne høre, at bagved det lå det der men. Så hun blev tvunget til tavshed i en uge. og så kom de igen. Og så var det hendes tur til at fortælle sin søn, hvordan det var for hende. Hvad det var, hun tænkte på, hvad det var, hun var bange for, og så videre, så videre, så videre. Og det var hundehamrende svært for hende. Fordi enten så siger forældre, det sagde hun også senere, men det kommer jeg til senere, at det har jeg jo sagt en million gange, tænker jeg. Men det der med at gøre sig sårbar over for sine børn, det er der næsten ingen, der gør. Vi tør ikke. Vi må holde facaden, vi må spille rollen, vi må sådan og sådan. Så det tog hende op omkring et kvarter, før hun var færdig med at citere alle mulige eksperter osv. osv. Og så begyndte hun at snakke om sig selv. Og det blev en stor oplevelse for dem begge to. Og da hun var færdig, gik sønnen helt spontant over og gav hende et ordentligt kram. Og sagde, mor, det vidste jeg sgu ikke, at det var sådan. Hvortil hans mor sagde, jamen det har jeg jo sagt så tit. Og hvor han rystede på og sagde, det har du ikke. Og hvor jeg måtte oversætte og sige det, selvfølgelig har du sagt det, det er jo sandt, hvad du siger. Men du har snakket om det tit. Du har aldrig udtrykt det før. Det har aldrig været dit, det har bare været sådan en blanding af belæring og skjult dagsorden og så videre, så videre. Så det har der ikke været, så nogen dialog har der ikke været. Nå. Hun kunne selvfølgelig ikke nære sig, når nu han sad der og var bevæget og åben og så videre, så videre, for at tage det næste skridt og sige, skal vi så ikke? Og hvis jeg sagde, slut, det er forbudt, får du ikke lov til. Og så var hun sej og sagde, det, altså, hvad er det, der er grænse for, hvad du skal bestemme, sagde og så sagde jeg til sønnen, så sagde jeg, nu lader vi ligesom om, du ikke er her. Og han var meget fin, han vendte lige ryggen til. Og så kunne han høre, så siger til mor, det her det går ikke. Fordi hvis du benytter det her, den der nye kontakt imellem jer, som i virkeligheden aldrig nogensinde har været der hele livet. Hvis du benytter den nu til at gennemføre din dagsorden, så er det slut med jer to. Så får du ikke chance nummer to. Jamen, hvad skal jeg så gøre? Så for det første må du opgive din drøm om, at han kommer til at sidde ved foran sin computer en time om dagen. Det kommer aldrig til at ske. For det andet, så må du have tålmodighed. Du må vente. Fordi vi ved begge to, at det du har sagt har gjort indtryk på ham. Vi ved begge to, at efter han har fået mulighed for at fortælle, hvad han gør, i stedet for at forsvare, hvad han gør, over for nogen, der alligevel ikke ved, hvad han gør, og så videre, og så videre. At der er der der er simpelthen en ny relation imellem jer. Nu skal jeg spare jer for alle detaljerne, men det der skete var, at der gik 3 måneder, hvor han fortsatte fuldstændig, som han altid har gjort. Og efter 3 måneder og de næste 6 måneder, der gik hans forbrug gradvist ned, så det nu ligger på omkring 3,5 timer om dagen på det. Det var aldrig sket, hvis han var blevet opdraget til det. Eller hvis de havde sat grænser og sagt sådan og sådan. Der er grænser, hvor man kan finde på af konsekvenser.
Altså, man her tager hans modem og hans computer og hans lommepenge og hans så videre. Hvad fanden skal man så gøre? Altså, så man sætter ham i fængsel selvfølgelig. Eller et eller andet, så bliver han jo også hjerneskadet. Så hvad gør man for at få ham til at høre efter? Og det eneste, man kan gøre for at få nogen til at høre efter, det er at gå i dialog med dem. Det er at stille sig til rådighed for det, de har at sige. Så det er en dialog. Så kan man sige, jamen den skal man vel ikke føre alle steder. Nej, det skal man ikke. Ikke hvis man har sit liv kært i hvert fald. Det er klart, i politik er det strategi, der gælder. Det er magtkamp. Og så videre, så videre. Men dialogen er vigtig, og nu kommer vi, vender jeg lidt tilbage til spørgsmålet om, er vi alle sammen blevet så fraværende, at vi ikke kan være nærværende, eller hvorfor er det, at det pludselig bliver vigtigt, det der med det autentiske nærvær, hvad vi nu kalder det. Og det kommer jo fra to kilder. Det kommer dels fra folk som mig, der kan konstatere af erfaring, at den eneste måde, man kan nå frem på, den eneste måde, man kan få en relation til at udvikle sig på, er ved hjælp af autenticitet. Altså det at være så tro mod sig selv som muligt i sin fremtræden, sin formulering og så videre. Det har vi også altid vidst. Altså enhver, der går igennem et galleri eller på et museum, ved i løbet af 20 sekunder, er det her på vej til at blive kunst, eller er det, eller er det dekoration? Og det ligger i det her begreb. Skuespillere, som er værd at høre på, kan det. Og dem, der ikke kan, er der ikke nogen, der gider at høre på. Og så videre, så videre. Det har altid været en måske sjælden kvalitet, kan man sige, men dog en anerkendt kvalitet, som bliver mere og mere og mere akut. Og det er jo i virkeligheden, hvis vi nu lige tager med den store regnestok, så at sige, og siger os, der sidder her, altså de sådan 2-3 generationer, der er repræsenteret her, er jo, kan man sige, blevet voksne, fået børn, blevet lærere, pædagoger, hvad vi nu er blevet, bedsteforældre osv., på et tidspunkt, som i virkeligheden er kolossalt anstrengende, fordi det pludselig kræver af os, at vi kan lige præcis det, vi ikke blev opdraget til. Nemlig at være så autentiske som muligt. At hvis man vil i forbindelse, så er det sådan, det er. Og det passer jo enormt godt med den viden, vi har samlet op de sidste 50 år, når vi snakker de moderne psykoterapier osv. Vi ved, at det er den eneste vej. Og hvordan finder man den vej? Ja, det gør man selvfølgelig ved at lytte til sin indre stemme, hvis man overhovedet kan høre den. Og sige, hvad er det? Hvad er det, der foregår? Og en af de ting, som jo vi har vidst i 100.000 år, ikke, det er jo, at man kan i hvert fald ikke høre den, så længe man snakker. så det er måske en god idé at snakke lidt mindre. Spørgsmålet er, at man kan høre den, når der hele tiden kører et fjernsyn i baggrunden. Det er der nogen, der påstår, at det er muligt, men jeg tvivler. Så vi skal pludselig kunne nogle ting, som vi simpelthen helt enkelt ikke har lært. Og vi har en dyb, dyb mistro til, at mennesker, der er autentiske, altså nærværende og i kontakt med sig selv, også kan være søde, rare, venlige og omgængelige. Der ligger simpelthen en dyb mistro til, at det kan lade sig gøre. Og det er lidt interessant, jeg skal
skal til Monaco her i næste måned. Og holde åbningsforelæsning på en kongres, som EU-kommissionen har foranstaltet, fordi de har haft en gruppe siddende, der arbejder med børns rettigheder i 3 år. Og det er selvfølgelig begavede mennesker, som har fundet ud af, at det hjælper jo ikke. Det kan ikke nytte noget, at vi bare snakker om børns juridiske rettigheder eller politiske rettigheder. Vi må jo snakke videre. Vi må snakke om andre ting. Og der må vi begynde at interessere os for målet. Og sige, hvad er det for et mål, vi har, hvor man kan sige, at mine forældres mål og deres generation var jo at kvæle et hvert tilløb til indre stemme og autenticitet. Det var helt enkelt ikke det, det handlede om. At det handlede om at lære at opføre sig ordentligt. Og opføre sig ordentligt, det var lige så bogstaveligt som at opføre til et skuespil. Altså man lærte sine replikker, dem lærte man sine forældre. Og når man kunne sige dem rigtigt på det rigtige tidspunkt, så var man velopdraget. Så enkelt var det. Og det der med, hvis man kommer og siger, jamen jeg synes ikke, du synes, og du synes, og du synes. Skulle det overhovedet være vigtigt, hvad du synes, og hvem du er, og så videre, og så videre. Og så er der sket flere ting siden, selvfølgelig. Men vi tror ikke på den. Og det er stadigvæk frygtelig interessant at prøve at undersøge, er vi interesseret? Fordi hvis vi skal hjælpe, og nutidens børn, dem der bliver født i morgen, og dem der går i børnehave nu, og skole nu osv., de har den bank med brug for hjælp til at forsøge at finde, få mobiliseret deres indre stemme, få komme lidt indad i sig. Og jeg tror, det vi kan blive enige om, og det er også derfor, at voksne mennesker beskæftiger sig med alt muligt, altså meditation og alle mulige andre ting, det er jo for at finde en anden slags sundhed, en anden slags balance, en anden slags væren, hvor man ligesom synes, at det her ikke bare til at holde ud, det her er faktisk rimelig godt også, det er for det meste. Og for tiden så illustrerer jeg det med, som alle bedste forældre, med mit barnebarn, som nu er 5, men da han var 3,5, der leverede han et skoleeksempel på, hvad er det, vi er ude på, og hvad er det, vi burde være ude på. Fordi det, vi burde være ude på, men det, vi ved, er, at når børn bliver 18, 19, 20 år, så skulle de gerne have et solidt fundament af psykosocial kompetence. Det vil sige, at de kan finde ud af at være sammen med sig selv og med andre mennesker. Og så skulle de gerne have en ordentlig person mental sundhed, så de ikke er sårbare over for alt muligt. Og jeg tror, man kunne få 99% af alle Danmarks voksne til at skrive under på det. Specielt jo regeringen, eller skiftende regeringer, som jo slås med, hvor uhyggeligt meget det koster. Fordi med de 2 parametre, der må man jo sige, at børneopdragelse og pædagogik indtil nu har været en eklatant fiasko. Altså, vi er simpelthen ikke i nærheden af at nå det mål. Lille Danmark, vi har 600.000 kroniske alkoholikere. Vi har 640.000 voksne, som lige nu er under undersøgelse af sundhedsmyndighederne, fordi at de er mere end 7 forskellige slags medicin om dagen. Vi har, og jeg kunne fortsætte, det skal jeg nok lade være med, altså 25%, som kommer i kontakt med voksenpsykiatrien 1 eller flere gange mellem 20 og 40 år. Vi har et forbrug og et misbrug af legal narkotika og illegal narkotika blandt voksne, som er så mange tusind gange større end det, vi bekymrer os for hos ungdommen. Ungdommen har et så lille, bitte problem i forhold til, hvad de voksne har med det her. Så realiteten er, at den måde, vi har opdraget børn på de sidste 100 år, er endt med at blive kolossalt dyr for hele samfundet. Det er langt frem af nogen succes. Vi ved ovenikøbet, hvad der skal til. Det har vi i hvert fald vidst nu i en halv menneskealder. Sikkert også før. Og det demonstrerer han, Alex. Fordi det her var juleaften, og han sad i Danmark sammen med sin far og mor og min gamle mor.
Jeg sad sammen med min kone i Zagreb i Kroatien, og jeg sagde til min kone, nu ringer jeg til Alex for at ønske glædelig jul. Og så sagde hun, det kan du sgu godt opgive, fordi han har lige fået julegaver, og det har han overhovedet ikke tid til. Og jeg sagde, okay, jeg gør det alligevel, og det gjorde jeg så. Og så får jeg hans mor i telefonen, og siger til hans mor, kan du ikke sige til Alex, at jeg vil snakke med ham? Og det gør hun selvfølgelig ikke, fordi hun er sådan moderne mor. Så hun siger, Alex, bedstefar i telefonen, vil du snakke med ham? Så. og han er sådan fraværende, han leger jo. Så siger bare, nej, jeg leger. Og så siger jeg til min svigerdatter, så siger du, kom nu igen, gentag efter mig. Og det gør hun så. Og siger, at det bedste far siger, at han vil snakke med dig. Okay, det bliver en lang pause. Og så er han fuldstændig nærværende. Med høj, klar stemme, siger han følgende. Mor, kan du så ikke være så sød og sige til bedstefar, at det må han ikke? Og det er simpelthen århundredes julegave. Og jeg kan huske, at jeg blev enormt glad og let og tænkte, gud, han har overlevet 3,5 år. Ikke bare i vores familie, men også børnehave og alverdens ting. Ikke? Og han er stadigvæk kernesund. Og han er ikke holdt op med at være høflig. Jeg kan fint se. Min gamle mor sad ved siden af. Hun sagde nøjagtigt det samme, som hun sagde for 60 år siden til mig. Så sagde hun, Alex, sådan kan man ikke snakke med sin bedstefar. Din bedstefar holder meget af dig. Og så kom det der prækken, der i korthed går ud på, at hvis nogen holder meget af dig, så lyv for dem. Fordi hvis nogen holder af dig, så skal du ikke sige sandheden. Ikke bare ikke om dem, men du skal i hvert fald ikke sige dem om dig selv. Og hvis vi nu samlede et bredt udsnit af verdens psykoterapeuter og psykiater og alverdens ting her, og sagde, hvad er menneskets problem nummer et, så vil de sige lige nøjagtigt det. Det er, at folk kan fandme ikke finde ud af at sige ja, når de mener ja, og nej, når de mener nej. De kan ikke finde ud af afgrænser, de kan ikke finde ud af at definere sig. De kan ikke finde ud af, at de går enten langt ud over deres grænser, eller slipper andre mennesker langt ind over deres egen grænser, eller så videre, så videre. Det går helt galt. Og her har vi altså en 3,5-årig, som er bevis for, at i den alder kan det lade sig gøre, uden at være ubehøvelig, uden at være noget som helst andet. Han melder bare sine kort og siger, bedstefar, det må du opgive. Det går ikke. Jeg er for travlt med vigtige ting. Og det er klart, altså hvem skal fortælle en 3-årig, at det er vigtigere at snakke med sin bedstefar, som er 2.000 km væk, end at lege med sine nye biler. Det kan man fandme ikke opvise noget barn om. Men man kan tro dem til tavshed. Men man kan ikke opvise dem om det. Og vi kender det alle sammen. Kom indenfor, vil du have en kop kaffe? Jamen kun hvis du har noget. Og hvad gør man? Jeg har sgu aldrig hørt nogen, der sagde, ja, det har jeg ikke. De siger, jamen det har jeg. Og lyver, og så skynder de sig ud og lave det. Fordi så er det sådan. Og det er jo fint nok at være høflig og så videre. Men det er det samme som at gå ind og ud. Det er kun fint nok, hvis man kan vælge. Hvornår og hvor i forhold til hvem. Og hvis man ikke kan vælge at gå tilbage til sig selv, så bliver det et problem. Fordi så bliver det svært at finde sig selv, helt enkelt. Hvorefter det bliver næsten umuligt at gå i dialog med nogen. Men mindre det er en ren intellektuel dialog, og dem er der jo også meget sjov ved. Men det er ikke, det kan de fleste kan jo ikke klare sig med, det kan så at sige. Hvad kan man gøre ved det? Ja, det man kan gøre er selvfølgelig, at de, der får børn, og de, der har med børn at gøre, og unge, kan
begynde at sætte pris på børns indre stemme, begynde at henvise børn til deres indre stemme. Altså ikke ligesom demokratisk med at sige, hvad synes du selv, eller hvad vil du selv, eller så videre, så videre. Men på at høre, hvad, når de kommer og siger, som femårige, og siger, må godt sådan og sådan og sådan. At sådan en enormt god idé at sige til femårige, at sige, det kan vi da godt snakke om. Har du snakket med dig selv om det? Og så kigger de på en til morgen. Men de ved godt, hvad man mener. Så siger de, nej. Kan ikke. Ja. Ja. Det var bare energi. Ja. Men det er jo den gode gamle, i hvert fald for mig gode gamle, konflikt, som jeg har snakket og skrevet om, som konflikten mellem integritet og samarbejde, som jo også kan man kalde et konflikt mellem individualitet og konformitet, for eksempel. Og så videre. Altså, hvad synes jeg? Jamen, hvad synes de andre? Jamen, hvad synes du selv? Jamen, jeg ved ikke, hvad jeg synes. Hvad synes de andre? Jeg rejser rundt nu i verden med sådan et standardbrev på mange sprog. Fordi forældre igen er blevet vældig optaget af, hvad alle mulige andre synes. Så der står, det er sådan det, man skal udfylde som mor eller far, skal man aflevere til sin advokat. Og så kan børnene hente den af de 25. Og der står, kære børn, da I var 4 og 6 år gamle, der overlod jeg ansvaret for jeres opdragelse til naboerne, lærerne, min svigermor, mine søstre, hvem det nu var. Håber det gik alligevel. Kærlig hilsen mor. Fordi at det jo, vi bliver jo desperate af det der med, at der ikke er nogen konsensus. Altså det der med, at man ikke findes mere. Hvad gør man? Og man er død for længe siden. Næsten længere siden end plejer. Så hvad skal man gøre? Hvordan bærer man sig af med at vælge selv? Hvad synes jeg selv? Og jeg møder dagligt forældre, der siger, jeg bliver vanvittig af, at du stiller mig det spørgsmål, fordi det har jeg, går jeg sgu da ikke rundt og tænker over, siger de, hvad jeg selv synes. Så siger jeg, så hvad med at få begyndt så? Fordi det er altså lidt vigtigt, du kan ikke kopiere nogen, du kan sgu da ikke gå rundt til dine børn og dine venner og sige, jeg gør sådan her, fordi det synes Jesper. Eller, jamen det kunne jeg da godt, siger de så. Jeg siger, vil det godt lade være? Det bliver lidt pinligt for mig i det mindste, hvis der er nogen, der gør det. Men vejen, og det er jo den, som er interessant for de fleste, og som voksen ved jo, at der findes et utal af veje til Rom, men også væk fra Rom. Hvordan bærer jeg mig ad med at finde ud af det? Så det skal ikke bruges så forfærdeligt meget tid på. Bare at sige, at det er altså en fantastisk god idé at have nogle åbne dialoger med sig selv. Og det er vores nye muligheder, sådan som verden har udviklet sig. Det er, at vi har to.
vi har to slags ansvarlighed, kan man sige. Nemlig en ydre og en indre. En indre ansvarlighed, det er den, der handler om vores følelsesmæssige, man kan næsten sige vores eksistentielle ballast, altså det vi fik med på godt og ondt fra vores opvækstfamilie. Det er dem, vi er blevet til, så vidt vi nu ved. Og så er der den ydre ansvarlighed, som er ansvar over for fællesskabet, over for lov og regler og kulturen og hvad det nu er. Altså, fordi vores tilpasningsevne er jo uendelig. Altså børns tilpasningsevne, burde jeg sige. Altså små nye mennesker tilpasser sig jo hvad som helst. Jeg er lige kommet tilbage fra Japan. Ikke, det er jo interessant at se, at børn bliver født fuldstændig på samme måde og fuldstændig ens her og i Japan, bortset fra at de er det mere skævere. Og inden der går 4 år, så har den ene del lært at være dansker, og den anden del har lært at være japaner. Altså det ville de jo fandme ikke kunne lære, hvis ikke de var ekstremt dygtige til at kopiere og tilpasse sig og samarbejde osv. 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 Og det samme ser vi jo, hvis vi tager et halvt år gammelt japansk barn med til Danmark, til en dansk familie, så går der 4 år, så er de danske. Så er de bare danskere med skæve øjne. Og den ekstreme evne, den negligerer vi fuldstændig. Og har i stedet for enormt travlt med at forsøge at opdrage på dem. Hvad jo for det meste af spild af tid, det ved de, eller det erfarer de fleste jo også. Men den ydre ansvarlighed, det er jo kulturen. Det her, det er ligesom alt det indre. Det her, det er kulturen, religionen, hvad der nu gælder. Politivedtægten, alt muligt, som er uden for os selv. Det nye, som skete fra og med min generation, er jo, at det pludselig blev muligt at føre en indre dialog mellem den indre og den ydre ansvarlighed. Altså, jeg kan ikke holde ud at leve i det her ægteskab. Jeg har allermest lyst til at blive skilt. Hvad kommer mine forældre til at sige? Hvad kommer mine kollegaer til at sige? Hvad er konsensus i samfundet om skilsmisse? Ja, det skal man ikke gøre helst. Så må jeg afgøre med mig selv, vil jeg eller vil jeg ikke? Altså det spørgsmål ville min mor aldrig have stillet sig selv. Altså det er bare at spørge sig selv, vil være at gå alt for langt, ud over det, som er tilladt. Så kom muligheden pludselig for at føre den åbne indre dialog. Der var det mulighed for 10 år siden, cirka 15 år siden allerede, blev det en absolut nødvendighed. Det er fuldstændig umuligt at overleve i det her samfund, som det ser ud, hvis man ikke kan snakke med sig selv. Hvis man ikke kan træffe personlige valg. Vi skal træffe 10, 15, 20, 500 personlige valg hver dag. Men hvis min gamle ven Ole kommer til mig, hvad han faktisk gjorde her for ikke så længe siden, og siger, Jesper, jeg ved ikke, hvad fanden jeg skal gøre. Nu har jeg været gift med Mia i 43 år. Og jeg synes, det holder nu. Altså, jeg ved, men hvad synes du? Og så ved enhver, det er derfor, I griner. Enhver ved, det kan jeg jo ikke svare på. Det er jo ingen, der kan svare på. Det skulle man lige have spurgt min mor om. Eller hendes mor siger, det gør du ikke. Det kan jeg godt sige dig. Nu sidder vi tilbage og siger, ja, men altså, du må snakke med dig selv. Ja, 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 men nu snakker jeg med dig, siger han. Ja, det gør du. Og jeg kan forsøge at kvalificere min samtale med ham på en måde, så han kommer nærmere og nærmere sig selv, i stedet for at komme længere og længere væk fra sig selv. Det er sådan lidt af det, jeg kan gøre. Men ikke så meget andet. Eller også så må jeg tage parti. Så kan jeg sige, hold nu kæft, mand, altså. Nu har Mia holdt dig ud i 43 år, nu er det sgu din tur, ikke? Eller... Eller jeg kan sige, ja, det var da på tide, at du fandt ud af det. Men
Men den dialog er pludselig absolut nødvendig. Og det er jo det samme, som de sidder med, altså de 12-årige, der sidder foran computerskærmen. Hvad enten de er på Facebook eller internet, eller hvor de er henne. At de må, altså fra sekund til sekund, træffe dybt personlige valg. Vil jeg gå ind i det her, vil jeg ikke. Vil jeg se det her, vil jeg ikke. Det kan godt være, at mine forældre mener noget. Det kan også godt være, at nogen tredje, eller fjerde, eller femte mener noget. Jeg har også en gruppe kammerater, som mener noget. Hvad synes jeg? Hvad vil jeg? Mine forældre er dødsens bange for, at jeg skal gøre som flokken. Fordi mine forældre er altså ikke bevidst, at de i 12 år af mit liv har været flokken. At det er dem, der har udøvet massivt gruppepres. Og nu er de bange for, at jeg skal falde for gruppepres andre steder fra. Selvfølgelig, fordi det er det, jeg er uddannet til. Så, og den moralske overbygning fungerer jo ikke. Altså, der findes jo ikke nogen moralske forbilleder, som vi det mindste troede, der gjorde engang. Samfundets forældre, politikerne, alle og enhver ved, altså man skal ikke være mere end 6, 7, 8 år gammel, før man ved, at politikere de lyver, hver gang de åbner munden. At man kan simpelthen ikke stole på, hvad de siger. Sådan er det bare. Så deres autoritet er væk. De har kun magt tilbage. Autoritet har de ikke. Så har vi alle idolerne. Pop, sport, så videre, så videre. Og de ryger ind og ud af rehab og dopingsager og alt muligt andet. Der er heller ikke så meget at komme efter. Så er der kirken. Den har jo i lang tid ikke spillet nogen særlig rolle i Danmark. Hvis vi går syd på, hvor jeg arbejder meget, så må jeg sige, at den katolske kirke har mistet sin moralske integritet komplet. At der er ingen, der finder den moralsk troværdig overhovedet mere. Og sådan kunne vi fortsætte. Det vil sige, at børn i dag er heldige, hvis de har en forælder eller to gerne, og måske en pædagog eller en lærer eller en fodboldtræner eller et eller andet, som kan være en slags rollemodel, som kan være en slags, som repræsenterer en slags moralsk integritet eller menneskelig integritet, fordi der er ingen af autoriteterne, der er ingen af magthaverne, der har den. Det samme gælder jo forretningsfolkene, altså de store, også de store industrifolk og så videre, som man så op til som en slags faderskikkelse dengang. Så kom der kvinder ind i det også. Men enhver ved, at det er kun et spørgsmål om tid, hvornår de bliver afsløret for svindel. Af den ene eller den anden slags. Så der er ikke rigtig nogen forbilleder. Der er ikke rigtig nogen, der kan sige det. Så hvad har de så tilbage, de stakkels børn? De har nogle forældre, og så har de nogle pædagoger hen i børnehaven. Og pædagogerne, de er altså ikke særlig dygtige til det at mobilisere det indre barn. Det kan man ikke sige. Altså, de er mest interesserede i, at ungerne hører efter og gør, hvad der bliver sagt. Og så kan man sige, teoretisk set var de måske interesserede. Men så kommer den tilbage, og forklarer, at vi har ikke ressourcer til det, siger de. Forældrene siger, at de har ikke tid til det. Det opleves jo utroligt individuelt. Og det er meget svært at få kombineret de der stemmer. Jeg var i Sverige for et års tid siden, hvor jeg skulle holde lidt foredrag langt, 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 langt ude på landet i Skåne, hvor arrangørerne var frygtelig nervøse for, at ingen ville stille spørgsmål. Og jeg skulle snakke om børn og mad og så videre, så videre. Så de har indsamlet 40 skriftlige spørgsmål, fordi de tænkte, der er ingen, der lukker munden op. Og dem sagde jeg læst i pausen. Og det var alle sammen sådan nogen med, hvordan får vi dem til at sidde stille, og hvordan får vi dem til at spise grøntsager, og hvordan får vi dem til at holde bordskik, og hvordan får vi dem til at... Og så inden vi kom i gang med den der bunke, så er der pludselig en mor, der rækker hånden op ned i salen, og siger, jeg har et spørgsmål. Vi har et problem hjemme hos os. Vi har en søn på 3,5. Han elsker at spise. Han spiser alt med stor fornøjelse. Og han elsker, når vi alle sammen sidder rundt omkring bordet.
Vores problem er, at han er tre kvarter om det. Hvad skal jeg gøre? Ikke? Og jeg sagde, jeg synes, jeg skal sælge ham. Fordi, jeg mener, punkt 1, der er køber nok her i salen, som gerne vil have sådan en barn. Punkt 2, altså, hvad skal man med sådan med, det er jo da en alvorlig funktionsfejl. Sådan en barn er født med, ikke? At de gerne vil sidde og hygge sig i tre kvarter. Har de ingen anelse om, hvor travlt forældre har nu om dagen? De der børn. Og det er klart, at det tager tid. Og det ved enhver jo, at i en almindelig arbejdsdag og så videre, der er det vanskeligt at få tid til at spørge sig selv, hvad man mener. Det er svært at få tid til at høre på den indre stemme. Der var en gang, jeg står her, det er lidt pinligt, jeg står og forsøger at komme i tanke om, hvad hun hed. Og jeg er helt sikker på, at jeg håber, hun lever endnu. Men der var en forfatter her på Fyn, en kvinde, som skrev børnebøger, og bøger for børn i hvert fald, som næsten altid handler om det der med den indre stemme. Og hvordan lytter man til den. Nu kan jeg desværre ikke huske hendes navn. Men det er jo meget enkelt at spørge børn. Hvad har du snakket med dig selv om i dag, for eksempel? Det er meget mere meningsfuldt, end at være lært i skolen. Eller har du haft en fin dag i børnehaven? Altså, hvad fanden interesserer det en 2,5-årig, der lige er kommet hjem, ikke? Hvordan er min dag med i børnehaven? De er interesseret i fremtiden. Og ikke i fortiden. Så hvad har du snakket med dig selv om i dag? Og det er en god idé, hvis man kan foregå det med et godt eksempel, så de kan lære, hvordan man snakker om det. Og sige, ved du hvad jeg har snakket med mig selv om i dag? Jeg har snakket med mig selv om sådan og sådan og sådan. Det var 6 måneder. Max. Så samler børnene det op. Og så har de et fuldstændig fantastisk immunforsvar. Når de bliver 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 og 60 år gamle. Fordi at så er de simpelthen vant til at snakke med sig selv. Og finde ud af, hvad de selv mener. Og hvad de selv synes. Som udgangspunkt. Og det er jo altid bedre at have et udgangspunkt, der hedder, jeg vil gerne. I stedet for et udgangspunkt, der hedder, jeg vil i hvert fald ikke. At det er en langt mere farbar vej. Men så sidder vi altså der. Nu skal jeg lige være sikker på, at jeg ikke ødelægger det hele her. Det er lige på vej til. Problemet er, at den for mange, at vi har ingen tro på, at børn, og når jeg snakker børn, så er det altså ikke fordi, at jeg gerne vil snakke om børn hele tiden. Så er det simpelthen fordi, det er sådan, vi alle sammen er begyndt. Og det er sådan, alle de voksne, vi møder, er begyndt. Så derfor er der for mig lidt mening i at snakke om det. Hvad det er, vi udsætter dem for. De fleste børn lige nu, og de sidste 15-20 år, bliver også sprogligt handicappet. Altså, de lærer ganske simpelthen ikke at tale, fordi deres forældre taler et særligt tilpasset sprog til dem. Og nu tænker jeg ikke på de der første måneder, hvor det er sådan noget babypluder og sluder, bum, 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 bum. Det er jo helt fint. Det skal til. Men jeg taler om, hvordan de fleste voksne taler et vældig forenklet sprog til børn. Det hænger sammen med skolens krav på et tidspunkt om, at der skal være nedsat likstal, hedder det. Altså, at der måske ikke er komplicerede ord på over 3 stavelser og ingen fremmede ord osv. osv., osv. Hvor klogt det var, det er jeg ikke helt sikker på. Men det har i hvert fald spredt sig til, for at man forsøger, og det er jo hjerteligt ment, altså man forsøger virkelig at sige ting, så børn forstår dem. Og det interessante er, at så kommer vi i samme situation som dem på musikhøjskolen, eller musikskolen. Fordi at det, vi jo taler om, er jo,
at hvis man skal sige noget til andre mennesker, så må man forsøge at give udtryk for det. Så må man forsøge at aflevere et budskab. Og budskabet består, i hvert fald i kærlighedsrelationer, af to ting. Nemlig ord og musik. Der var den. Begge dele skal med. Hvis det kun er ord, og det er jo det, pædagogik ofte bliver. Det bliver bare... Blablabla. Og det ser vi på ungerne, fordi når vi udsætter dem for det, så gør de sådan her. At det vil de simpelthen ikke høre. Så hvad skal der til? Og det er derfor, jeg altid har snakket om børn som en kæmpe hjælp for forældre. Altså, børn kan hjælpe deres forældre meget, meget, meget mere, end forældre kan hjælpe deres børn. Meget mere. Det sidste, jeg oplevede, var i Slovenien, tror jeg det var, hvor en kvinde, som jeg kender, ringede til mig og var fuldstændig opløst i gråd. Og sagde, jeg må snakke med dig, og det skal være nu. Og det passede sådan lige, at nu havde jeg fri fra arbejde en søn på 2,5 år, på grund af en lægefejl på sygehuset. Og det var 5 dage siden, og hende her var gudmor til drengen, osv. osv. Så det var simpelthen helt almindelig sorg. Og det fortalte hun, så sagde hun, men det er ikke derfor, jeg kommer. Jeg kom, for det ved jeg godt. Jeg kommer, fordi jeg har lige været på altså det, der svarer til at have besøg af sundhedsplejersken. Eller været til en 4 måneders undersøgelse hos lægen. Og de har skældt mig ud, fordi min datter har ikke taget så meget på, som hun burde. Og vi taler altså om 800 gram eller sådan noget. Og så de skældte mig ud og sagde, at jeg måtte holde op med at være så stresset. Ja, hvad fanden er det for noget at sige til folk, altså? Vidste ikke, fortalte ikke, hvad der foregik. Jo, men sådan mente de. Nå, så det jeg gerne vil vide sig om, det er det rigtigt, at mit barn tager skade af min sorg? Nej, ja. Det er ikke rigtigt. Børn tager ikke skade af din sorg. Det kan jeg garantere dig for. Det fik barnet til at begynde at spise. Så begyndte at amme hende, og så begyndte vi at snakke om det der forfærdelige, der nu var sket. Og så holder ungen op med at sutte, og ser sådan op på sin mor med et kæmpe spørgsmålstegn. Hvor til moren sagde, det kan du selv se, at det er, han tager skade af det, hun tager skade af det. Så siger han, det kan ikke se, jeg kan se, at hun stiller et spørgsmål. Kan du ikke svare på det? Jamen, hvordan skal jeg svare på det? Hun er så lille. Du skal svare på det, ligesom du har fortalt hende samme historie, som du har fortalt mig. 2 gange nu. Fuldstændig som hvis hun var 45 år gammel. Gør det. Det synes hun var lidt kunstigt. Men hun var jo i forvejen følelsesmæssigt i stumper og stykker. Så det var lidt nemmere at finde ind til det. Og det gjorde hun så. Og det var fuldstændig fantastisk at sidde og se på. Fordi for det første, så gik der 20 sekunder, så var ungen fuldstændig rolig. Jeg så for første gang i mit liv et barn på 4 måneder, som kunne holde øjnene åbne og se sin mor i øjnene i næsten 3 minutter, uden at flytte øjnene eller flytte hovedet. Det påstår man, at det kan 4 måneder gamle babyer ikke. Men det kunne hun. Og da moren så var ved at være færdig, Så kunne jeg se på hende, fordi hun sådan beholdt luften helt derop. Og så siger jeg, er du færdig? Er der mere, du vil sige? Og så tænkte hun, så sagde hun, ja, det tror jeg. Og så kom sådan en ordentlig suk ud. 5 sekunder senere kommer der en ordentlig suk fra barnet. Så hun siger, Og så får moren det største, mest strålende smil, hun formentlig har fået i 4 måneder. Hvorefter ungen kaster sig over brystet og æder som en tærsker. Fordi, at nu ved hun endelig, hvad fanden er der galt. Der endnu, men I godt, jeg håber, I kan høre, ikke? Det var hun jo aldrig sluppet godt fra, den der mor, hvis hun så havde forsøgt ligesom at være pusse-nusse. Og sige, nu skal du høre, og du kender ham ikke så godt, men mor har kendt ham i mange år. Og det er lige,
Altså, det går bare ikke. De er simpelthen nødt til at give børn en rene vare. Fordi ellers når budskabet ikke frem. Og det samme til daglig. Altså, det behøver ikke være så dramatisk. Og det er jo der, hvor man kan sige, okay, men det ved jeg ikke, om jeg vil. Altså, det der, jeg møder mange forældre, der siger, specielt mange mænd lige for tiden, der siger, Jesper, jeg vil gerne vide, om jeg er autentisk, når jeg skælder ud. Så siger, hvor fanden skulle jeg vide det fra? Er du rigtig sådan rigtig tosset, så du kan mærke det hele kroppen? Ja, siger de. Jamen, så er den god nok, siger jeg. Så siger de, jamen, det må man jo ikke. Så siger jeg, hvem fanden har sagt det? At man ikke må råbe og skrige og skælde ud og skabe sig tosset, selvfølgelig må man da det. Jamen, tager børn ikke skade af det? Nej, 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 nej. Det tager de sgu ikke skade af. Det kommer an på, hvad du siger, mens du er tosset. men ikke det andet. Men, jeg vil jo gerne holde op, siger de. Jeg ville ønske, at jeg ikke var sådan en far. Så siger det er et smukt ønske. Men jeg er nødt til at være sådan en far først. Og først når du har fået det ud i luften, med imellem jer, kan det blive anderledes. Jo mere du forsøger at æde det, jo mere dæmper bliver der lagt på din indre stemme, jo mere dæmper bliver der lagt på dit nærvær, jo mere dæmper, kan jeg godt afsløre, bliver der lagt på din lyst til overhovedet at være far efter en tid. Fordi hvis det hele bare er sådan et rollespil, hvor man skal gå og tage sig sammen, og holde armen ind ved siden for ikke at gøre skade på sine børn, så er der sgu ikke meget sjov ved det. Så, hvordan finder jeg ud af det? Hvordan finder jeg ud af, hvem jeg er? Og med en slags håb, kan vi gå til pausen, og sige, at der er vel en rimelig chance for, at vi har fundet en del af svaret, inden vi dør, vil jeg tro. Men hvis I møder nogen på 20 eller 40 eller 50, der siger, det ved jeg, så er det klogt at væbne sig med en passende skepsis. fordi så har de sikkert købt det et eller andet sted. Så, ja, jeg måske slutte nu. Pause. Jeg er interesseret i at høre, om der er nogen, der sidder med nogle spørgsmål eller kommentarer eller overvejelser, som jeg i det mindste kan inkludere, når jeg nu begynder at sige noget igen. Men Jesper, vil du prøve at tage det med lagafdelingen ind? altså, helst ikke. Altså helst ikke, simpelthen fordi, at jeg kan ikke gøre så meget andet, end det du kan gøre, nemlig at brokmåle. Og sige, hvorfor er det sådan? Så det vil jeg helst ikke. Altså det med lagopdeling mener jeg, hvorfor er der den der ikke kontakt mellem forskellige lag i befolkningen? Og det er jo et vældig typisk nordisk fænomen, eller nordeuropæisk fænomen. I mit andet liv i Sydeuropa, der ser man det jo ikke så meget. Jo, når folk er på arbejde, men ellers ikke. Men den springer jeg over. Nå. Ja. Hvordan undgår man, at det er kunst, det der med at opfordre det, så jo ikke bare til at snakke? Vil du gentage et spørgsmål? Hvordan? Nej, for jeg er ikke sikker på, at jeg har hørt det hele. Hvordan undgår man, sagde du hvad? Jo, altså det bliver det i hvert fald, hvis man som voksen forventer en lang udredning eller en lang snak. Ja, for mig er det mere et spørgsmål om at gøre børn opmærksom på tidligt, at
at det er tilladt. Ikke bare tilladt, det er også en ressource, og der er nogen, der interesserer sig for det, hvad der foregår. Og så begynder de jo lige så stille, og de snakker jo meget med sig selv. Men vi lever jo i en kultur, og det tror jeg simpelthen, vi har gjort i mange hundrede år, hvor vi ikke har den store tradition for at lytte. Og hvis man skulle beskrive moderne børns store dilemma, så er det to ting. Den ene er, at der ikke er nogen, der hører på, hvad de siger. Og den anden er, at der ikke er nogen, der har tillid til, at de har noget at sige, som er værd at høre på. Altså, for nu at tage det helt banalt, så er 70% af de forældre, jeg møder, altså småbørnsforældre til skolebørn og så videre, teenager, 70% af de spørgsmål, de kommer og stiller mig, kunne de med meget større udbytte stille deres børn? Og få nogle meget mere præcise svar tilbage. Men de har ligesom den der idé om, at det er, at så blotter man sig, eller så glider magten ind af hende, eller jeg ved ikke rigtig, hvad det er for noget. Jeg havde en meget fint oplevelse her for et par måneder siden med på sådan en kinderdorf, som det hedder, altså sådan et SOS børnelandsby, som jo i virkeligheden er et børnehjem bare, i Sydtyskland, hvor jeg skulle snakke lidt med de voksne. Og så kommer de med sådan en 9-årig, som de nu har boet sammen med et år. Og allerede efter et par måneder, så begyndte han at stjæle lidt. Og så han stjæler lidt for de voksne. Og så stjæler han lidt mere, og nu stjæler han også for de andre børn, og så videre. Hvad skal vi gøre med det? Og jeg spørger dem lidt om, hvad er han for en? Altså, hvem er han? Og det er der ikke rigtig nogen, der kan svare på. Altså, det eneste, de kan fortælle mig, det er, de kan ligesom læse højt af hans journal, og sige, hvad har han været udsat for, og så videre. Det er ikke småting, men hvor jeg foreslår, kort sagt, foreslår jeg den der ansvarlige pædagog, som holder meget af ham. Jeg siger, hvad med at snakke med ham i morgen, og så sige, du, hør nu her, nu har vi kendt hinanden et års tid. Eller det vil sige, det troede jeg, vi havde. Men det går op for mig nu, at jeg kender slet ikke dig. Det eneste, jeg ved om dig, det er det, nogle andre voksne har sagt om dig. Jeg har jo aldrig hørt, hvad du selv siger om dig selv. Og så videre. Og det kunne jeg godt tænke mig at vide. Og det begyndte han så stille og roligt på. Og jeg ved ikke, hvor længe de snakkede, det har jeg ikke fået at vide om. Men det, jeg har fået at vide, er, at han sluttede med for første gang, for han var nemlig også beskrevet som et barn, der ikke brugte ham fysisk kontakt. For første gang nogensinde, så gav han et knus. Og så sagde han, nu tror jeg måske ikke, at jeg stjæler mere. Og vi ved jo alle sammen, altså, det er jo sådan en almindelig folkelig lommepsykologi, altså at hvorfor stjæler Per? Jo, han stjæler, fordi han så, enten så siger man, det er for at få opmærksomhed, og så mener man sådan lidt negativt, at han er primadonna-nykker, eller sådan noget, eller også, så er det fordi, han ikke har fået det, så vi kan sagtens forklare det, vi kan sagtens analysere det, men det næste skridt, som er at sige, og hvordan gør vi så det? Altså, og det gør man jo, ligesom man gør med alle mulige andre rigtige mennesker. Man spørger bare, hvordan de har det. Og så forsøger at høre, hvad de siger, i stedet for at fortolke det. Jeg har stor fornøjelse, stor erfaring med også at sige til børn, når jeg snakker, også med deres forældre, og sige, du... Altså, nu har jeg snakket med dine forældre en halv time, og som du formentlig kan høre, så er vi ikke kommet nogen vegne rigtigt. Kan du ikke hjælpe mig? Jo, siger de. Og så siger de et eller andet, som er utroligt hjælpsomt, stort set. Og det er jo ofte noget, de har snakket med sig selv om. Altså, nu gentager jeg lige mit barnebarn, fordi
når man krænker ham, eller går ind over hans grænser, så har han lige siden han kunne stå på benene, så har han reageret ved at gøre sådan her. Så står han sådan en udråbstegn midt i rummet. Og jeg var sammen med ham nogle dage alene her i foråret, og så siger jeg til ham, da det skete, så siger Alex, det er dalme godt fundet på. Fordi man er aldrig i tvivl om, hvornår man har kvejet sig. I forhold til det, gør du også det hen i børnehaven? Og så han på mig, som om det var mig, der var 4 år gammel, og sagde, nej da. Så siger jeg, hvorfor ikke det? Nej, for børnehaven er der ikke nogen, der hører efter, sagde. Og det har han jo fuldstændig ret i. At hvis man forsøger at meddele sig nonverbalt, så er der sgu ikke nogen, der hører noget i børnehaven. Der må man have volumen på, for at det kan nytte noget. Og hvem har han snakket med det om? Det har han snakket med sig selv om. Det er der ikke nogen, der har fortalt ham. Så vi kunne gøre os selv en kæmpe tjeneste ved at ikke bare lytte til deres pudsigheder og så videre. Det er jo underholdende, men virkelig drage dem ind, altså at sige, hvad er det her må vi finde ud af. Men forældre er jo vældig nervøse for ofte, at hvis de beder børn om hjælp i konflikter, de har med børnene, for eksempel en, der ikke vil børste tænder, eller hvad fanden ved jeg, så ligesom om, at så blotter de sig, og så glider magten dem af hende, som jeg sagde. At det kan man jo ikke. Og det er altså en grov undervurdering af, hvor villige børn er til at hjælpe deres forældre, men det er også en grov undervurdering af, hvor meget børn ved. Jeg fik den sidste sådan en af øret her i Stockholm for nylig, hvor en mor kom og sagde, at jeg havde glemt at have meldt mig til det her foredrag, og havde en plan med min datter, som er 12 år gammel. Og så siger jeg til min datter her klokken 6 i aften, så siger du, jeg har sgu glemt, jeg skal til et foredrag i aften. Nå, siger hun, hvem skal du til foredrag med? Jamen, det er en anden dansker. Nå, er det ham, der hedder Jesper Juhl, siger hun så. Ja. Siger hun, hvorfor kender du ham fra? Jo, for du har alle hans bøger stående inde på dit værelse. Så siger hun, hvor ved du det fra? Jeg har også læst dem, siger datteren så. Læst dem? Hvorfor har du læst dem? Jo, fordi jeg skal da vide, hvad det er, du planlægger med mig. Hvad det er? Men ham kan du godt få lov at hen og høre på, siger hun. Det er i orden. Så det synes hun. Altså, at vi har så travlt, alle har så travlt, med at bibringe børn visdom, at det er for dumt. Altså. Helt enkelt. Men fordi voksne skal jo gøre nytte. Og vi glemmer, at vi, vores børn lige nu, har en arbejdstid, som ligner industriarbejderens for 100 år siden. Altså, at de tilbringer 26.000 timer fra 1 til 15 i tvangspædagogiske institutioner. Altså, de har ikke to ørevalg. De kan ikke vælge, hvilke børn de vil være sammen med, hvilke voksne de vil være sammen med, om de vil afsted, om de ikke vil afsted, osv. Det er rent tvangsarbejde. Og så kan vi lykkeligvis altså konstatere, at de møder som regel en helt, helt fornuftig voksne og så videre, når de kommer derhen. Og de fleste elsker deres børne her og så videre. Men det ændrer jo ikke på, at det er et enormt pres. Og det store pres ligger jo i, at de bliver udsat for pædagogik fra alle sider. Også når de kommer hjem desværre, fordi forældrene har pædagogerne som rollemodeller. Så de skal hele tiden høre efter andre. At de skal ikke høre efter sig selv. De skal ikke gå ind af. De skal hele tiden være opmærksom på, hvad ved de voksne. Fordi de voksne har hele tiden noget på i gang. De voksne kan ikke slappe af. De voksne skal føle sig nyttige. De skal ligesom føle, at de gør nytte i forhold til deres børn. Og så kommer det der med, som en af de store tyske digtere og filosofer sagde, Goethe, sagde det meget smukt, han sagde det, man mærkt die Absicht und ist verstimmt. Og det betyder, at man aner hensigten og bliver lidt ked af det. Fordi de er hele tiden ude på noget.
Jeg skal hele tiden lære noget. Jeg skal hele tiden noget. Jeg er hele tiden ikke okay, sådan som jeg er. Jeg skal lige lære det. Jeg skal lige gøre det. Jeg skal lige gøre det. Jeg skal lige gøre det. Og så videre. Og det, altså, jeg ved ikke, nogen har prøvet at leve sådan et ægteskab. Man bliver jo sindssyg. Hvis man hele tiden lever sammen med en, der ikke er helt tilfreds endnu. Ikke? Og når man så endelig har lært at spise pænt og ikke sætte albuerne på bordet, så skal man fandme tage mig også til at spise noget andet end det, man har spist altid, fordi det er sundere, og så videre, og så videre, og så videre. Altså, det er helt grotesk, og de voksne tænker ikke over det. Så vi har nu, altså, i gamle, de gode gamle dage, da jeg startede, der kunne man jo med 95% sikkerhed gå ud fra, at når et barn reagerede destruktivt og selvdestruktivt i børnehaven, så var det fordi, at der var et eller andet, der ikke fungerede helt optimalt på hjemmebane. Nu ser vi en masse unger, der fungerer utrolig godt i vuggestuer og børnehaver hver dag, og som kollapser fuldstændig, når de kommer hjem. Og bliver helt pløk umulige, og de bliver aggressive, og de bliver vrede, og de banker i bordet, og de stamper i gulvet, og de slår deres stakkels forældre og lillesøster osv. Fordi at det er sindssygt hårdt arbejde at gå i børnehave. I øvrigt, uanset hvor god den er. Men det er klart, at jo bedre den er, jo mindre hårdt er det. Men vi har ligesom vendet os til, at sådan skal det være. Nordmændene er lige kommet med en undersøgelse, som vi kommer med om 2 år. Og den siger, at 42% af de 2-5-årige har mellem 6 og 8 ganske alvorlige problemer. Altså psykosociale problemer og psykosomatiske problemer osv. Ja. Ja, nu sidder vi mange her og bliver meget inspireret af det hele, men jeg tænker lidt på, hvordan får vi rettet op på det, som ikke sker? Det gør man jo ved at jeg uddelte nogle gange en pris til den, der kunne finde på et andet ord for opdragelse. Det var der faktisk en dansk forsker, der gjorde. Han fandt på det geniale ord inddragelse. Og det er senere selvfølgelig gået i glemmebogen, men det er noget af det, man kan gøre, fordi forældre har fået så meget fokus på det der med, at de skal opdrage. Og jo mindre de er sammen med deres unger, jo mere skal de opdrage på dem, for ligesom at kompensere for det. Og jeg tror, at det, man kan gøre i institutionerne, det er, at man kan tage meget mere hensyn til, Hvad synes de over det? Altså, et af problemerne er jo, at børnehaverne og vuggestuerne gør det, som de er bestilt til at gøre. Nemlig, at de bidrager til børns udvikling ved hjælp af det, vi kalder stimuli på enormt mange forskellige områder, sprogligt og bum, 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 bum. Vi har en situation nu i Norden, hvor alle børn under 5 er overstimuleret, når klokken er 14. Og så kommer de hjem, og så er de hugt. Altså, de er narkomaner, de er hugt på de der eksterne stimuli. En af måderne er jo den, som aldrig rigtig festede rodet, desværre, nemlig at drive filosofi med børn. Det er en enormt god idé. En anden ting er, at man simpelthen interesserer sig for det. Og siger, nu er det ikke... Nu har det altid været sådan, at det er jo dig, der skulle høre på mig. Sådan bliver det ikke den næste morgen. Der bliver det mig, der skal høre på dig. Man kan også gøre det hjemme i familien. Altså, i stedet for de der rutine ting med, hvordan går det, hvordan går det ikke, og så videre, så spørg dem 2 gange om ugen og sige, hvad var det værste, der skete i børnehaven i dag? Fordi at de samarbejder jo så meget, så de siger det sgu ikke. Altså, de ved godt, hvad man holder ud. Man må ligesom gå på arbejde. Ligesom vores fædre, min far, han gik på arbejde. Og det gjorde han ikke. Og så fik han mavesår, og så fik han ondt i ryggen, og så fik han alt muligt andet. Men han gik satme på arbejde.
Og det samme gør børnene jo. Ja. Ja, nej, det var bare i forbindelse med der, som du sagde der, fordi jeg havde lige en episode med min datter i dag, men jeg kom hjem og kommer ind i stuen, og hun står der med en videokassette, hun er 3 år, og lige fyldt 3. Jeg havde børnene her hvilket dag, og jeg går hen til dem og siger, hej, hvordan er det gået i dag, og så får jeg den der videokassette skærm. Slam. Du har da haft de gode dage, eller hvad? Hvordan forhører man sig til sådan noget? Hvad skulle jeg sige til dem? Altså for det første vil jeg foreslå, at man nøjes med at sige hej. Og så skal jeg afsløre noget, der formentlig er en dyb hemmelighed, indtil man begynder at tænke over det, så ved alle det. Hvis man spørger folk om, hvordan de har det, så får man kun et svar. Hvis man ikke spørger, men bare er sammen med dem et par timer, så oplever man, hvordan de har det. Og det er noget andet. Og så kan man overveje, at man også vil snakke med dem om det. Om sådan efterhånden, som de kommer. Men det er jo blevet, det er sådan en standard. Hvordan har du haft det? Og vi er endda blevet, altså vi er jo endda blevet romantiske. Så vi spørger ligesom, det er sjældent, folk spørger ligesom, du har sådan med, hvordan har du haft det? Men ligesom, har du haft en god dag i dag? Så de mærker lynhurtigt, at det der med at fortælle, hvis den har været dårlig, det skal man sgu ikke, for så bliver mor bekymret og hyperaktiv, og så skal de holde møde og alt muligt andet. Altså lad mig holde kæft, altså fordi det går ikke. Det går ikke, det skal man ikke sige. Eller vi kunne snakke om nysgerrigheden. Altså vi kunne snakke om, hvor hurtigt voksne forældre og pædagoger mister nysgerrigheden over for børn. Altså du ved jo, det er ikke så længe siden, at det første leveår, der er vi jo enormt nysgerrige. Hvad er det for en, vi har fået? Hvad betyder det, når de gør sådan, eller når sådan, og sådan, og sådan, og sådan, og sådan? Når de så er blevet 1,5 år, så begynder man at korrigere på dem. Og så skal de pludselig blive til noget andet, eller skal de pludselig opdrages, eller de skal gøre et eller andet. Hvor det, de jo oplever desværre, er, at de ikke har nogen værdi, sådan som de er. Selvom forældres og pædagogers holdning formentlig aldrig i verdenshistorien har været så positiv, som den er nu. Altså fordi der er en enorm velvilje og imødekommenhed osv. Men det drukner i nogle rutiner, hvor man ligesom må spørge, fordi man må da vise, at man er interesseret. Altså, børn er jo ligesom mennesker. Altså, vi svarer jo heller ikke på, altså, når vi møder hinanden, venner og bekendte, eller så videre, så siger de, hvordan har du det? Næsten ingen svarer, når de bliver spurgt. Eller også finder man på et eller andet at sige, jeg siger for tiden, fordi jeg bliver spurgt hele tiden. Hvordan har du det? Så siger de, jeg har ikke spurgt for nylig. Altså, jeg har ikke snakket med mig selv om det, så derfor kan jeg ikke svare dig på, hvad det er. Fordi man kan ikke komme afsted med at sige noget. Hvis man siger, jeg har det godt, så siger de, at det er det. Altså, kan det nu være helt sandt, fordi sådan som du arbejder, så det kan da ikke være rigtigt. Og hvis jeg siger, jeg har det dårligt, så får man det der halvprofessionelle, empatiske ansigtsudtryk, hvor de ligesom siger, endelig kom der en med et problem, ikke? Så har vi sgu da noget at snakke om. Altså, at det er bliver dårligt af alle de der rutiner. Så mit idé, det er, og det samme, at der er mange pædagoger, der har lært sig, at man skal ikke begynde med børn, så snart de kommer. Lad dem komme ind i børnehaven, lad dem falde lidt til ro, lad dem finde deres plads, osv. osv. Og så opdager vi lidt om, hvad er det for nogle børn, vi har i dag. og det samme her med, altså hvis bare forældre og pædagoger kunne komme så langt, og lærere, at de kunne være altså helt bevidste, når de sidder og snakker om et barn, Mathilde. Der sidder 2 pædagoger og 2 forældre. Hvis de bare kunne være bevidste om, at så, det betyder, at vi taler om 4 forskellige børn. I stedet for at slås om definitionsmagten. Og sige, hvem har ret til at definere, hvem Mathilde er. Ikke? Og der vinder institutionerne jo for tiden. Og i virkeligheden er der kun én, der har ret til at definere Mathilde. Hun hedder Mathilde.
Og hende er der ingen, der interesseret, fordi man skal ikke tage børn med til den slags samtaler. Det er for hårdt for dem, siger man. Altså, vi voksne har i den grad beskyttet sig og kapslet sig inde. Så der er ikke noget at sige til, at børn kommer sådan her. Eller smider en kassette i hovedet, eller et eller andet. Som er en måde at sige på, altså, slut det der teater. Altså, jeg kan ikke holde det ud, altså. Fordi så skal jeg spille, det kræver, så skal jeg spille min rolle. Og når de voksne spiller voksne, vi børn samarbejder jo. Ikke det, jeg blev grinet ud af landet, da jeg sagde det for 20 år siden. Nu har hjerneforskerne bekræftet det. Det hedder spejlneuroner. Spejlneuroner. Det foregår op i hjernen. At ja, de samarbejder. Og når de voksne spiller voksne, så begynder børn at spille børn. Og når børn spiller børn, så er de uudholdelige. Det er grusomt at være sammen med dem. Det er jo umuligt, når man kommer. Nemlig, ja. Så hvis man bare kunne give en, specielt en 4-årig, give hende et klem og sige hej skat, og så begynde at lave noget vigtigt. Altså som ikke er børnevenligt. Skræl kartofler eller et eller andet i den stil. Det er, fordi så bliver der chancer for, at der kommer en dialog. Så bliver der chancer for, at hun pludselig kommer og siger mor, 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 ja. Nu skal du høre et eller andet. Er det vigtigt? Ja. Er du sikker? Ja. Og så har man, i stedet for at man ligesom smider alt, hvad man har i hænderne, og siger, gud, nu skal mit barn have opmærksomhed. Nu må det have opmærksomhed, altså 25 kilo opmærksomhed i timen. Og forældrene siger det hele tiden også. Siger, børn kræver jo så meget opmærksomhed, Jesper, siger de. Ja, ja. Men altså, gudskelov, så behøver de ikke nær så meget, som de kræver. De kan klare sig med langt mindre. Ja. Den der sætning, hvad har du snakket med dig selv om i dag? Den omformulering, den også kan bruges over for en teenager. For min søn, når jeg sådan her, jeg tror på mig, jeg vil også være, hvis jeg der. Men kunne man nå ham med en tidsvarende? Ja. Altså, det tror jeg, men det kræver jo, at man er, altså, punkt 1, kan man sige, at enhver teenager på 17, der fik stillet det spørgsmål, kunne med god samvittighed sige, none of your business. Ikke? Altså, fordi det er det virkelig ikke. Altså, det er hans privatliv. Og sådan er det. Men det er en fantastisk god, altså puberteten er et utroligt godt sted, eller tidspunkt, at begynde på det her. Altså for eksempel, når det handler om helt simple ting, som at bede om lov. Så kommer sådan en 12-årig og siger, må jeg godt sådan og sådan og sådan. Og forældrene føler sig ligesom forpligtet til at træffe en afgørelse og være lovgiver, så at sige. Hvor det klogeste, man kan gøre til en 12-årig, det er at sige, det ved jeg sgu ikke, om du kan få lov, altså. Hvad synes du selv? Jamen, jeg vil gerne. Altså, ja, det har jeg forstået. Men jeg har ikke helt forstået, hvorfor du gerne vil. Jamen, alle de andre skal også med. Ja, det er okay. Men jeg må have et argument med lidt større kvalitet, end at alle andre gør det også. Så hvis du kan fortælle mig, hvorfor du gerne vil, og hvad du har tænkt over, så skal jeg overveje, om du kan få min tilladelse. Men i øvrigt er det sådan med dit liv fra nu af, at det er dig, der bestemmer. Og hvis jeg nogensinde oplever, at du lader være at gøre noget, du synes er rigtigt, bare fordi jeg synes, du skal lade være, så får du ballade. Fordi det er jo det, det handler om. Og alle ved det jo. Alle ved jo, at når de først... Altså, vi vil gerne, at de er selvstændige. Vi vil gerne, at de selv tager stilling til verden. Og jeg mener, vi har forberedt en verden for dem. Nu snakker vi internet og så videre. Men hvor de jo må vælge konstant at træffe selvstændige valg. Men vi vil helst, at de skal rette sig efter os. Og vi har jo i Danmark den kæmpe, fantastiske ventil, som man ikke har i andre lande, som hedder efterskoler. Fordi efterskoler har den enorme funktion i de fleste familier, at ungerne oplever, at de kan godt klare sig.
Og forældrene får tillid til deres år igen. Og siger, at de godt klarer sig uden, at jeg er der hele tiden. Og uden, at jeg hele tiden skal gøre noget. Og det er en enorm gevinst. Fordi teenager er aldrig blevet så mandsopdækket af deres forældre, som de bliver lige nu. Over hele Europa. Fordi samfundet har fået unge som fjendebillede. Ungdom, det er det værste, der findes. Bortset fra børn. Børn er sådan lidt... Der er ikke rigtig nogen, der helt tør at sige det. Men de er jo... Altså det børnevenlige samfund, vi var på vej til i slutningen af 80'erne og begyndelsen af 90'erne, det er jo forbi for længe siden. Altså, vi lever jo ikke i et børnevenligt samfund. Vi lever bare i et samfund, der påstår at være det. Så hele tiden bare være helt almindelig nysgerrig og sige, hvad synes du egentlig selv? Altså ikke, hvad mener du selv? Jeg er ikke ude på at gentage min generations mest ekstreme fejltagelser, hvor, som ligesom bare, at vitsen er at den femårige, som kom til sin far, sagde, far, hvad er klokken? Og far sagde, det ved jeg ikke, hvad synes du selv? Ikke? Altså, for ligesom ikke, vi skulle ikke ligesom indoktrinere dem med forskellige ting, for eksempel, hvad klokken er. Men det der med at ligesom føre en kvalificeret samtale, hvor man kan være nysgerrig efter, hvad ungerne mener, hvad de tænker, osv. For eksempel bliver jeg spurgt af enormt mange forældre til børn på 5. De snakker om døden pludselig. Så snakker jeg pludselig om, hvad sker der, hvis du dør, eller hvis jeg dør, eller et eller andet. Hvad skal man svare børn, når de spørger om den slags? Spørger forældrene. I siger, spørg dit barn. Sig til dit barn, sig sandheden. Når intet andet hjælper, så forsøg med sandheden. Sig til dit barn, puha, det ved jeg sgu ikke, hvad jeg skal sige til, sådan lige nu. Hvad vil du gerne høre? Og det, der sker med børn, det er, at så bliver de mere og mere specifikke. Så siger de, jamen, hvis du dør, skal jeg så bo alene med far? Eller, hvis I begge to dør, skal jeg så bo hos bedstemor? Gud, det har vi aldrig snakket om. Men sandsynligvis, så skal du sådan og sådan. Er der mere, du gerne vil vide? Ja, jeg vil gerne vide, om hvorfor vil dig og min far skilt? Siger de så. Så siger jeg, Gud, vil du virkelig gerne vide det? Ja. Det tror jeg ikke, jeg tør at fortælle dig. Altså, simpelthen, jeg skal nok lade være med at spille mere skuespil ud af det, men bare simpelthen sige, prøv at se på de der unger, som om de havde nogle kvalifikationer. Fordi det har de. Altså, de skal ikke have det hele for os. De skal gå begge veje, hvis vi skal give dem en ordentlig barndom, og hvis de skal få et ordentligt voksenliv. Og det, vi har opnået de sidste 15 år, det er ikke noget at skrive hjem om, skal jeg lige sige. Altså antallet af unge over 14 med alvorlige psykologiske og psykiatriske problemer er steget med 460% i Danmark, Norge og Sverige. Og hvad er det, de mangler? De mangler livskompetencer helt enkelt. De ved simpelthen ikke, hvad de skal stille op, hvis de bliver skuffet. De ved ikke, hvad de skal stille op, hvis der er nogen, der siger nej til dem. De ved ikke, hvad de skal stille op, hvis den første alvorlige forelskelse, de har, pludselig går forbi. Eller bliver gjort forbi af den anden, og så videre. De bliver fuldstændig hjælpeløse, fordi de har været pakket ind i vand og bomuld og pædagogik og alt muligt andet. Og velmenende voksne, som vil beskytte dem mod livet. Og det kan man altså blive kureret for som voksen, hvis man snakker med dem og interesserer sig for, hvad de mener og hvad de synes. Og når jeg har sagt det der, hvad har du snakket med dig selv om i dag? Så er det selvfølgelig, mener jeg ikke det som sådan et standardspørgsmål. Men jeg mener, have det parat, også med en 17-årig, at sige, nu ved du, hvad jeg mener om det her. Men jeg kunne godt tænke mig at vide, hvad mener du, når du snakker med dig selv om det?
Er du nogensinde i tvivl om, at det er det, du vil? Eller har det altid været helt sikkert for dig, at det er det, du vil? Altså, at man ligesom efterlyser, det er fordi... Fordi vi kan jo ikke svare på, hvad der er godt for vores børn. Vi er nødt til at svare på det, så længe de er små. Så er vi nødt til at beslutte os for, hvad synes vi er godt, og hvad synes vi er skidt. Når de bliver 16-17, så har vi en helt anden rolle. Forhåbentlig. Nå, det kunne jeg gøre reklame for et par uger, så skal jeg. Ja? Jeg har et spørgsmål. Vi var inde på computerforbrug tidligere. Ja. Og det synes jeg er vældig, hvad du sagde, ikke? Med hensyn til spil, voldelig spil, skydespil, aldersbegrænsning. Jeg er lidt bekymret for, når knækken er 13 år, sinde er udvikling, byggeklodser i hovedet, dytiske status, hvordan er det, og så er det voldespil, der var virkelighed, skydespil. Hvordan skal man forholde sig til det? Altså, jeg synes, du skal forholde dig nøjagtigt, sådan som du forholder dig. Altså, det vil sige, at man, jeg synes, det er forældres privilegium at have deres meninger og værdier og så videre om det, og sige, at det her, det er det, jeg mener. Masser af familier har jo bevist, at det kan lykkes, hvis man starter tilpas tidligt. Men man kan jo ikke altid få det, som man vil have det. Altså specielt, når vi snakker om børn, som bliver over 11, 12, 13 osv., så kan man vælge, på et tidspunkt må man vælge som forældre faktisk. Vælge, hvad vil jeg have ved at bevare min relation, ved at bevare den gensidige fortrolighed? Eller vil jeg hellere, at mit barn begynder at lyve for mig? Det er ligesom det valg, man har. Man kan ikke vælge at få det, som man vil have det. Men man kan gøre, hvad man kan gøre, hvad man kan. Og det, jeg kan garantere for, det er, at hvis man udtrykker sig uden at være fordømmende, hvis man udtrykker sig om sine holdninger og sine meninger, så gør det et dybt indtryk på dem. Men i den alder kan de ikke rigtig tillade sig at sige det. Altså, der er ikke ret mange, der stiller op i forhold til deres far og siger, du er sgu alligevel klog nok, gamle. Altså, jeg har været lidt heldig, kan jeg godt høre. og en far, der tænker sig så meget om. Altså, de gør mere af det andet, de siger, pff. Og så går de, men så er de på mobilen med vennerne og så videre. Og siger, min far synes, og min far synes, og min far synes, og min far synes, og min mor synes. Og det gør stort indtryk på dem. Men de tider, hvor vi kan tvinge dem til at gøre, som vi vil, er forbi. Det er der ingen tvivl om, og det kommer tidligere og tidligere afhængigt. Det vækster lidt fra barn til barn. Men der er jo også børn, der er så usikre på benene, at de elsker at blive bestemt over, om jeg så må sige. Og som har kæmpe tillid til deres forældre også, og siger, at det her er det, jeg vil. Men der var en der nede bagved, som ville sige, ja. Jamen, jeg kunne godt tænke mig, at du skulle lidt tilbage, og så lige spænde inde på Kornhavs. Det var sådan, at det er til stede af hele ugen. Altså ikke for de børn, men for dem, der har kun det flere år på banen. Ja. Altså det at være til stede eller leve i nuet. Kornhavs. Ja. Altså, det var egentlig det, jeg forsøgte at komme omkring ved at sige, at der er mange veje til og fra Rom. Fordi der er jo virkelig mange veje. Jeg er som regel enormt god til, når jeg skal arbejde, når jeg skal snakke med folk i professionelt øje med osv. Jeg er enormt god til at være lige nøjagtigt der, hvor jeg er, og ingen andre steder. Om jeg også er god til at leve i nu, det tror jeg, vi kunne finde flere mennesker rundt omkring mig, der ville betvivle. Jeg beskæftiger mig frygtelig meget med fremtiden. Jeg beskæftiger mig ikke så meget med fortiden. Men jeg ser jo, at mennesker omkring mig
går forskellige veje. Jeg har mødt, har jo også jævnaldrende, som har brugt et langt liv på at forsøge ligesom at komme til stede nu, som de siger, altså dem, der har været mere optaget af det meditative og så videre. Og jeg må sige, at der er få af dem, der virker overbevisende. Altså i retning af, at de har fundet ud af deres anstrengelser. Der er vældig mange mennesker, som har været tæt på at dø, som siger, at nu er det det, det handler om. Altså jeg kender faktisk kun én vej til at blive tvunget ind i nuet. Og det er at være sammen med små børn. Altså, fordi der kan man sgu ikke andet. Ikke jeg kan i hvert fald ikke. Og så selvfølgelig, altså sex og hvad vi nu ellers kender til. Psykofarmaka. Ja. Altså, jeg tænker, når vi snakker så meget om indre liv, det er vigtigt at lytte til sig selv. Men at være til stede i nuet kræver vel også nogle gange, at man kan stoppe den indre liv. Ja. For at være til stede i nuet. Yes, yes. Helt sikkert. Altså det er jo derfor, vi så er kommet op, eller det er jo hjerneforskernes fortjeneste, at vi kommer op, så kommer mindfulness, og så kommer, og så kommer de der ting. I det ved ikke, om vi skal lære vores børn. Altså det kan da godt være, at vi skal det. Det kan også godt være, at vi ikke skal. Det har ikke rigtig nogen mening om. Du tænker ikke, at folk får stress, fordi de kværmer, og jeg ser morgen, middag, aften, og lægger deres søvn, at de måske har brug for bare at sende her hjernen, den var i stand til at holde pause. Pause er lige herinde. Altså, jeg tror, vi skal, jeg ved ikke engang, hvor lang tid, men jeg tror, vi skal mange generationer tilbage i menneskehedens historie, for at finde mennesker, altså familie, forældre og så videre, som gjorde en dyd ud af, eller som var i stand til at være til stede i nuet. Ja, det kunne man sige. Men jeg er altid skeptisk. Jeg er altid skeptisk, når ting får den der sådan lidt ideologiske klang. Og siger, at det her er ligesom nøglen til et eller andet. Jeg synes, jeg har set så mange nøgler i tidens løb. Men som jeg sagde, så er der en kolossalt mange veje til Rom. Og hvis Rom er at kunne være til stede nu, hvis vi nu siger det, så skal jeg være den sidste til at sætte mig ned og anvise en vej, der siger, at den her er den rigtige, eller den er bedre end alle mulige andre. Jeg bliver lidt skeptisk, når jeg oplever det, som jeg oplever i Tyskland, Østrig, Italien lige nu, hvor vældig mange lærere forsøger at få det her til at ske ved at dyrke qigong, for eksempel, eller tai chi, eller nogle af de der andre mere meditative teknikker, fordi jeg simpelthen synes, at de er for begrænsede. Men det er jo bare min lille mening, altså. Den afficerer ikke nogen. Nej. Jo, men altså, bare fordi der var nogen, der syntes, jeg skulle, og så har jeg prøvet og alt det der, men nej, det har jeg ikke. Jeg har heller aldrig sat mig ned og mediteret, altså, jeg har gode venner, som mediterer meget og siger, at du er fuld af løgn, at du mediterer, du ved bare ikke, at du gør det, men altså, okay, så er det det, jeg gør, men jeg har aldrig sat 20 minutter af til det 2 gange om dagen. Så i den forstand er jeg, men jeg er jo relativt tykhovedet, vil jeg gerne sige. Altså det er der formentlig nogen, der har opdaget. Men jeg er meget, meget længe om at lære ting. Det kan være, at noget af det der er noget af det sidste, jeg kommer til at lære. Det kan man ikke vide. Jeg forstår det, jeg ved noget om det osv., men om jeg har lært det, det kan jeg ikke svare på. Ja. Jeg blev meget inspireret af det med, at du fortalte på den første tegning med den ord, hvis hun kunne tømme sig og gå ind i det rum. Og hvor jeg tænkte, at det er i hvert fald noget, der sagde rigtig til mig, det var den her, at det barn i møde, tømt, og så være oprigtigt interesseret i at lære ham at kende. Ja. Altså, og så sidder jeg og tænker på, jamen, det samme op med den der indre og yderansvarlighed. Det er vel også det, vi som voksne har brug for at lære at gå rundt med os selv.
så vil vi vel også have det til barnet. Mm-hmm. Jo, altså det er jo, det er jo, det er jo helt sandt, men... Ja, det kan jeg, det, jeg kan ikke gentage det, men jeg kan forhåbentlig fange meningen i det, altså hvor det der med, at hvis man kan have en dialog mellem indre og ydre ansvarlighed og så videre, så har man en chance for også at gå med nogen med en slags overbevisning eller at være overbevisende i forhold til børn. Men jeg er jo ofte på et meget mere primitivt niveau, når jeg beskæftiger mig med det her. Altså jeg har jo mødt, det har alle jo formentlig her, forældre de sidste 20 år, som har massevis af problemer med at få deres unge til at sove, for eksempel. Jeg ved ikke, hvor mange søvnskoler, der er opstået, og bøger, der er skrevet, osv. osv. Hvor de ikke kan sove, fordi de ikke kan stresse af. Så hvad gør man? Ja, det man gør, det er, at når man har sådan 8-9 måneder gammel, som ligger der og vender og som sådan et piskeris i sengen og ikke kan finde ud af at ligge stille og alt muligt. At det man gør, det er, at man lægger sig ned sammen med dem, så siger man, Gud, færre bevares, hvor er jeg stresset i dag. Jeg kan slet ikke finde ud af at ligge stille og være rolig. Og så tager man ungens hånd og siger, kan du ikke lige hjælpe mig? Og lægger over på sin mave og siger, fordi nu skal jeg lige trække vejret. Og så trækker man vejret, sådan en godt gammeldags, helt klassisk yoga-åndedræt, herfra og derned, i cirka 3 minutter. Og så sover hun. Og så bliver de større, og så ved de det. Så kan man sige, vil du låne min hånd på maven? Nu får din hånd på maven, og så kan de trække vejret. Og det er jo helt umuligt at være søvnløs, samtidig med at man trækker vejret. Ligesom det er umuligt at være angst, samtidig med, at man trækker vejret. Det kan simpelthen ikke lade sig gøre. Og så lærer de det på den måde at være og spænde af. For jeg tror jo ikke, at forældre skal lave øvelser med deres små børn. Eller store børn. Det tror jeg faktisk, man skal overlade til folk, der ved noget om det. Eller ved mere om det, eller har en professionel holdning til det. Men jeg er jo ikke ham, der skal udlægge teksten på det. Jeg kan bare konstatere, ligesom alle andre kan konstatere, at der er et eller andet, der mangler, om det er noget, vi har mistet eller ikke har mistet. Altså hvis nogen havde spurgt min far, for eksempel, hvornår synes du, du lever i nuet, så ville han sagt, hvad man har. Eller, hvornår synes du, de er autentisk har jul? Hvad man har. Altså han ville ikke have fat en brik af, hvis for, og min far var fandme ikke dum, altså. Og han kunne også både skrive og læse og alt muligt andet. Men det var jo ikke nogen værdier, der spillede en rolle. Det var jo ikke noget, man ligesom gik op i. Så kan man selvfølgelig sige, jamen burde de ikke have gjort det? Jo, altså. Men, og vi har jo den kristne tradition, har jo fuldstændig mistet sin mystik, kan man sige. Altså der er jo ikke... I gode gamle dage, der var der kristen meditation og så videre. Det findes jo stort set ikke, bortset fra sådan nogle små enklaver rundt omkring. Så vi har ligesom ikke den kultur, som skal til. Vi er jo også et land, som endnu, det tror jeg ændrer sig, men endnu er det sådan, at vi har en vis foragt til over for disciplin. Altså vi vil ikke så gerne disciplineres. Og det har vi haft lidt travlt med at tage afstand fra. Måske så travlt, så vi har glemt at tage hånd om vores selvdisciplin. Så, som er noget andet, end at være sådan, jeg vil. Men jeg ved ikke. Jeg er ikke klog nok på det. Simpelthen. Jeg bliver lidt nervøs nu her, fordi jeg har tog til København. Klokken er desværre 10. Så må jeg slutte. Tak for nu.